Her, ude i den vestlige ende af Aarhus, ligger Brabrand. Rundt langs søen løber Brabrandstien, som bruges af masser af mennesker. Dem, der skal gå en tur, cykle en tur, dem på rulleskøjter, på racercykler, mountainbikes og dem i robåde. Og alle kender de den fine hvide kirke, der ligger helt ud til stien på søens nordvestlige bred. Den skal vi nu se nærmere på, i selskab med Esben Andersen, som er provst for Aarhus Vestre Provsti og præst ved Brabrand Kirke. Han vil senere blandt andet vise, hvad der er hans personlige favoritting her ved den hvide kirke ved søen. Dette er det syn, som mange mennesker er vant til at se, når de passerer hernede på Brabrandstien, billedet af Brabrand Kirke. Det vi ser er bygningsdelen længst væk ind mod Aarhus, mod øst. Det er den gamle del af Brabrand Kirke, som er bygget i første halvdel af 1200-tallet, mens vi til venstre for den høje sektion, i det midterstykke, vi har der, der har vi en forlængelse af den oprindelige kirke, som er bygget i 1500-tallet, og som i øvrigt i folkemunde kaldes for True Kirke, fordi den oprindelige største landsby i området, True, havde sin egen kirke, som blev nedbrudt i 1500-tallet, så man regner med, at stenen er blevet brugt her. Og så har vi endelig tårnet mod vest, som er det seneste, vi ser. Det er fra 1870. Der har tidligere været et stort tårn på den nuværende midtersektion, men det er forsvundet før moderne tid. Men det er Brabrand Kirke, sådan som mange er vant til at se den, fra søsiden og som den har set ud historisk indtil 1924. Der skete der så noget dramatisk, nemlig at man igen var nødt til at udbygge kirken, og der valgte man at gøre det sådan, at man byggede et helt nyt hovedskib på, som går nord-syd, så kirken derved blev forvandlet til en korskirke, hvor de gamle bygningsdele nu udgør højre og venstre korsarm. Så det er en helt anden kirke, men på den måde møder oppe fra bysiden i Brabrand nu til dags. Der er jo det interessant omkring tårnet, at man netop efter man fik den her helt anderledes kirke oppe fra bysiden, så var der faktisk overvejelser tilbage i slutningen af 80'erne og begyndelsen af 90'erne, om at man skulle bygge et nyt stort tårn, stik modsat af hvad vi ser her, som ville give den rigtige facade og balance set oppe fra bysiden. Men det medførte jo vilde og voldsomme protester, fordi folk ville gerne have det syn, de havde været vant til at få fra søsiden, så derfor blev man simpelthen nødt til at opgive projektet, efter at der var indgivet 800 underskrifter i protest. Men der var altså en gang, hvor folk ikke protesterede, når der blev ændret ved deres kirke. Og Brabrand Kirke har været igennem nogle temmelig store forandringer igennem tiden. Hvis vi skal prøve at forestille os den oprindelige Brabrand Kirke, så er vi oppe i det her område, som i dag er venstre eller østre korsarm. Det er den kirke, der blev bygget i starten af 1200-tallet. Vi skal forestille os, ja, vi kan se triumfbuen her, som adskiller kor og skib, og koret var jo dengang i den katolske tid kun forbeholdt præsten. Der har været et lille alterbord af sten deroppe i koret, og et stort triumfkors, krucifiks her i buen. Og vinduerne var så små, som vi ser deroppe. Ja, dengang kunne man kun lave bygningen konstruktionsmæssigt, så der var så små vinduer. Og da man jo på vore breddegrader ikke havde glas dengang, så var det tørret dyretarm, der var i vinduerne, så der er ikke sluppet meget naturligt lys ind. Så har gulvet været jordstampet, der har været bjælkeloft og jordstampet gulv. Og så har der her i skibet været en række bænke, der gik rundt langs væggen, hvor de gamle kunne sidde, mens alle andre stod til gudstjenesterne. Og det har selvfølgelig været sådan, at det var kvinderne i den ene side og mændene i den anden side. Og så har man jo også brugt røgelse i den katolske tid. Og det synes jeg er meget let at forstå,
fordi det, man havde til belysning, kunstig belysning, det var jo tællelys af dyre fedt i en skål med en væge i, som gav en smule lys og en hel masse røg, der ikke har lugtet godt, og det har kirkegængerne heller ikke gjort. Så det er klart, at man har også brugt røgelse for simpelthen at mildne det indtryk rent lugtmæssigt. Og så skal vi jo også forestille os i den katolske tid, at gudstjenesterne foregik på latin. Og hen i senmiddelalderen, der har det jo været sådan, at der sikkert har været perioder, hvor end ikke præsten har forstået, hvad det var, han stod og læste op. Her er, synes jeg, også en fantastisk bog, som du sikkert vil kunne finde i andre kirker også. Det her, det er et senere genoptryk af den oprindelige første danske bibel, oversat af Christian Pedersen efter reformationen. Den kom i 1544, så han har altså brugt de her 8 år på at oversætte den til dansk. Og der blev simpelthen anskaffet et eksemplar til hver kirke i Danmark. Og bogen, denne tykke bog, som jo skulle bruges nu, hvor man skulle til at have gudstjenester på dansk, både læst op fra Bibelen og senere jo også med danske salmer, ja, så blev bogen indbundet i kraftigt metalbind og med en lænke, en jernlænke, og så blev den simpelthen indmuret i kirkens mur. Jeg ved ikke, hvor henne her i kirkerummet den har været muret ind i væggen, men ideen var jo altså, at den skulle bruges ved gudstjenester, så den skulle være på stedet, og det var jo datidens tyverisikring, at der var ingen, der skulle løbe med denne fantastiske bog. Og så kan man jo så i øvrigt føje til, at netop den her oversættelse af Bibelen til dansk i 1544, der kommer rundt til alle kirker i landet og bliver brugt, er faktisk en væsentlig grund til, at det danske sprog stadigvæk findes som et nationalt sprog. Det her koret var jo fuldstændig forbeholdt præsten i den katolske tid. Der har været et lille stenalter heroppe, og så har der været et stort krucifiks i triumfbuen her, som har adskilt de to rum fra hinanden. Og hvis vi skal forestille os sådan kirkens længde, så går vi over det jordstampede gulv og når cirka herned til. Det er den oprindelige Brabrand Kirke, vi her kan se grundstrukturen af. Og så har døbefonten stået cirka her, nemlig midt for indgangen fra henholdsvis kvindesiden og mandesiden. De kom ind fra hver sin side af hver sin dør. Og når døbefonten stod der, så var det jo fordi, at kirken var for de kristne. Så hvis ikke man var døbt, før man kom ind, så var det med at blive det i en fart, før man kom længere ind i rummet. Og døbefonten, som vi ser her, er tilbage fra 1200-tallet, og den har dengang stået hævet på formentlig 2-3 trin, og i øvrigt været stærkt bemalet. Vi kan se, der er fine indhugninger i den, og den har været stærkt bemalet, så det har været et meget kraftigt indtryk, den har givet i kirkerummet. Det her er jo den del af kirken, som i folkemunde er blevet kaldt for truekirke. Det er udbygningen fra 1500-tallet, hvor man formoder, at der er brugt sten fra den nedbrudte kirke i True. Og det vi kan se er i vinduesåbningerne, at muren her jo er endnu tykkere end i den oprindelige kampestensmur fra 1200-tallet i den ældste bygningsdel. Og det er det, der fortæller, at der må simpelthen have været et meget stort, imponerende tårn ovenover den her udbygning fra 1500-tallet. Men det tårn kender vi ikke til yderligere. Det er forsvundet før moderne tid, hvad enten det er blevet nedbrudt eller faldet ned af sig selv. Og vi har ikke nogen tegninger eller skitser af det. Man kan bare regne ud, at det er sådan, det må være. Så har der været en lille tagrytter heroppe i måske 150 år. Og så først i 1870'erne bygger man altså det nye tårn her ude bag ved døren, som dermed størrelsesmæssigt passer til den gamle kirke fra før 1925, så alt ser harmonisk ud fra søsiden.
Det harmoniske kig fra søsiden vejer altså stadig tungt for folk heromkring. Efter at denne tilbygning med tårn kom til i 1880, blev kirken bygget ud endnu en gang i midten af 1920'erne. Og så kom altså i nyere tid, nemlig vores egen, ideen om at lave et tårn, der passer til kirken, sådan som den ser ud nu. Ja, her har vi facaden på Brabrand Kirke, som den ser ud i dag. Og der var det altså tanken der omkring 1990, at man ville lægge et stort nyt, bygge et stort nyt tårn her ved siden af facaden, fritstående, som ville klart signalere over for byen, at her lå en kirke. Men det rejste jo altså voldsomme protester. Der kom 800 underskrifter imod det godt og vel, og 50 tilhører til et menighedsrådsmøde, hvor sagen blev drøftet, og det hele det endte med, at menighedsrådet opgav projektet. Skønt den altså er kirke for Brabrand by, som ligger mod nord i forhold til kirken, så er der almindelig enighed om, at den skal tage sig bedst ud fra søsiden. Brabrand Kirke er blevet udbygget og ændret efterhånden, som befolkningstallet omkring den steg fra de der 7-8 familier tilbage i den tidlige middelalder og til det store sogn, der i dag betjenes af kirken. Ja, så i 1924, der gik man altså i gang med et stort projekt med at bygge et stort nyt hovedskib på tværs af den gamle kirke. Der havde været et stort ønske om at få udbygget Brabrand Kirke, som i mellemtiden igen var blevet for lille. Den oprindelige kirke i 1200-tallet var jo bygget til, at alle i byen kunne være der på én gang. Det tror jeg nu heller ikke, man kunne efter udbygningen 1924, men man fik lavet et stort hovedskib og omdannet kirken til en korskirke. Det er en arkitekt, der hedder Lønborg Madsen, som har lavet den her udvidelse, og han har grundlæggende gjort noget lignende ved 9 andre kirker i Danmark. For ellers er det jo meget sjældent i vores land med korskirker. Og det gav jo så dels med orglet, så skulle man have et orgel i en størrelse, der svarede til, og den praktiske løsning på det blev, at det kunne blive placeret på et pulpitur over indgangspartiet. Orglet, vi har nu, er fra 40'erne og har en meget speciel klang, og det er så blevet udbygget i 1991 med den forreste del, som vi ser her, det der hedder et rygpositiv. Det er indgangspartiet, og vender vi os rundt, så vil vi jo så se, at den her udbygning gav mulighed for, at man kunne få et stort, åbent korparti, der samlede de nu i virkeligheden 3 fløje, der er i kirken. Det er en af de store glæder ved at være i den her kirke, man har det her store, åbne korparti, der holder sammen på det. Så man har en kirke, der går i 3 retninger, men der er sammenhæng og nærhed i den alligevel. Og så er det klart, at det åbne korparti giver mange muligheder, også i vore dage, hvor man både til gudstjenester og koncerter og mange andre arrangementer i kirken, kan have glæde af at have god plads til at kunne gøre ting. Ved den lejlighed blev så altertavlen, for det er faktisk den gamle altertavle fra 1595, oppe fra den gamle kirke, som vi stadigvæk har her, men så blev den jo altså udvidet med alle de her krummelurer på side og top, for at den skulle fylde noget i åbningen. Det blev faktisk diskuteret ved den seneste renovering sidste år, om man skulle tage dem af, og man prøvede at tage en af dem af, men det blev nu heller ikke så kønt. Så de er forblevet på, inklusive engle med meget røde kinder. Og så er der jo et fantastisk alterbillede, synes jeg. Billedet er malet af den lokale maler Jens Hansen Årslev, som faktisk forlod Kunstakademiet i København med den højeste udmærkelse i 1870'erne, og rejste til Paris og opholdt sig der, som man skulle som kunstner dengang. Og jeg ved så ikke, om det er en forelskelse, der er gået galt eller hvad, men han kom tilbage hertil og kom til at leve egentlig et kummerligt liv her på den vej, der nu hedder Hansen Årslevsvej. Et ret sørgeligt liv, og fik nok ikke udnyttet sit kunstneriske talent, sådan som han burde. Men jeg synes, han har malet et fantastisk alterbillede til Brabrand Kirke. Det er jo Jesu vandring på søen. Vi kender godt historien.
Det, jeg synes, er det fine ved det, er, at han jo ikke har malet, da Jesus kommer som et spøgelse hen over vandet. Som om, at kristendommen havde noget med spøgelseshistorie at gøre, eller det var det overnaturlige, der på den måde var i fokus. Han maler heller ikke det øjeblik, hvor Peter træder ud af båden, altså troens lydighed til os og forsøger at gøre det umulige. Det kunne han godt have gjort, det gjorde han ikke. Han maler heller ikke det øjeblik, hvor Peter rent faktisk går på vandet, altså billedet af, at troen faktisk også gør det umulige muligt i menneskers liv. Nej, han maler det øjeblik, hvor Peter er plumpet i, sådan som vi alle sammen gør, og hvor han er ved at drukne, og hvor Jesus rækker sin hånd ud og trækker ham op. Og det synes jeg er et fantastisk billede på, hvad kristendom handler om, og hvad kirken er der for. Så har vi en rigtig finurlig detalje fra ombygningen i 1924. Det var jo nemlig også en ombygning, kan man sige, af den gamle del af kirken, der jo blandt andet fik hvælvinger. Og de her hvælv skulle jo også afsluttes på en eller anden måde. Og der har vi så fire ansigter. Vi har ham her, og vi har tre andre. Og det, som er det morsomme ved det, det er, at folk i samtiden siger, at de kunne altså genkende nogle af de her ansigter. Så vi er jo, var jo i en anden tid. Jeg ved ikke, om arkitekten har været inde i det. Jeg tvivler måske lidt. Man kunne godt forestille sig, at det er nogle håndværkere, der simpelthen har fået den idé, og altså rent faktisk også har afbildet nogle af hinanden. Så det er jo morsomt at kigge på de her fire ansigter, meget forskellige i deres udtryk, som de er, og prøve at forestille sig de mennesker fra Brabrand i 1924, som de afbilder. Så har vi, synes jeg, en fantastisk, pragtfuld, historisk detalje i vores kirke. Det er den her trætavle, som hænger nede bagerst i hovedskibet. Det er latin, forkortet latin. Jeg skal lige prøve at læse det op. Der står en laude dei, reve dns, avo bilde, epus ahu, calice detit, eklie brabra, anno dni 1551. Oversat til dansk vil det sige, til Guds ære gav den ærværdige herre Ove Bille, biskop af Aarhus, en kalk til Brabrand, til kirken i Brabrand, det herrens år 1551. Og det er faktisk den kalk, vi stadigvæk bruger. Det vil i hvert fald sige, at foden er jo den originale, mens skålen er blevet skiftet ud flere gange siden. Spørgsmålet er jo så, hvad er det, der gemmer sig bag ved tavlen? Og kigger man efter, ja, så viser det sig jo, at Ove Bille ganske rigtigt var biskop i Aarhus. Men han var den sidste katolske biskop i Aarhus. Og det vil sige, at han blev afsat i 1536. Hvorfor giver han så en kalk til Brabrand Kirke i 1551? Ja, Ove Bille var ikke alene biskop i Aarhus, han var faktisk også den førende i de kræfter i Danmark, som kæmpede for at bevare katolicismen i vores land i 1536. Det mislykkedes han jo med, og ved statskuppet i 1536, da bisperne blev afsat, der blev han ikke øjeblikkeligt fængslet, men blev det kort efter, men blev også løsladt nogle måneder senere, og fik i øvrigt Herlufsholm nede ved Næstved som len, på betingelse af, at han ikke mere ville blande sig i kirkelige spørgsmål, papist som han jo var. Hvad der så er relationen til Brabrand, tør jeg ikke sige, men der er jo ingen tvivl om, at det han har gjort, er jo, at han har foræret den her kalk i 1551, altså 15 år senere, til Brabrand Kirke, på betingelse af, at man ville sætte den her tavle op. Med andre ord, det var jo surt med den reformation, men Ove Bille ville altså ikke glemmes. Han ville huskes, og det lykkedes. For nu har vi jo lige set på tavlen endnu en gang, som vi gør det hver gang, der er folk, der besøger vores kirke.
I en kirke med så lang en historie skulle man tro, at Esben Andersens personlige favoritting hører til blandt de gamle sager. Men nej. Ved en restaurering af kirken sidste år, altså 2011, der blev der også installeret 5 fladskærme her i kirkerummet. Og det gjorde der, det er jo meget utraditionelt at gøre det i en kirke som den her, hvor hver tid dog har sat sit præg. Og grunden til, at vi valgte at gøre det, ja, det er jo, at i vore dage lever vi i en billedkultur. Vi har bevæget os meget væk fra en skriftkultur og en ren ordkultur til en billedkultur. Og vi vil gerne som kirke også kunne tale i nutidens sprog. Og det, at vi har fået skærmene ind i kirkerummet, giver jo mange muligheder for, at man kan inddrage billeder til brug for prædiken, såvel som der er nogle informationer, som man får mulighed for at give på en måde, som er elegant og ikke forstyrrer gudstjenestens forløb. Så det, vi ser her, er jo så bare et eksempel fra en søndagsgudstjeneste, første søndag efter Trinitatis. Det er jo den del af kirkeåret, der handler om vækst. Og vi kan lige se, hvilke salmer, der skal synges, fordi det vil folk gerne lige kunne sidde og slå op, inden gudstjenesten begynder. Vi kan, mens præludet spilles, lige sætte på, hvad er det, der spilles, så man ved det, uden at det skal siges. Så har vi en ganske almindelig salmetavle undervejs i gudstjenesten. Til brug for prædiken kan man så inddrage nogle billeder. Første søndag efter Trinitatis er Jesu fortælling om den rige bonde. Så derfor blev Joachim von And draget ind i billedet her. Såvel som Rembrandts, den store mester Rembrandts skildring af det samme, hvor vi kan se den rige bonde, der er fuldstændig begravet i alle sine regnskaber, således at han er helt isoleret i verden. Der er kun ham og regnskaberne. Og det her, synes jeg jo, er et pragtfuldt, selvfølgelig manipuleret billede, som, hvor vi jo kan se til højre, frihedsgudinden i New York, og til venstre har vi Kristusfiguren, der majestatisk troner over Rio de Janeiro i Brasilien. Og de er jo altså her bragt sammen og står arm i arm, fordi den dybe frihed som menneske, ja, den ligger jo både i, hvad det er for en frihed, vi borgerligt har som mennesker i et samfund, men den går simpelthen hånd i hånd, står arm i arm med den frihed, som evangeliet, Kristi kærlighed og Guds nåde bringer i vores liv. Det her med skærmen er selvfølgelig noget, der på forhånd vagte meget en debat hos alle, der har hørt om det, før de oplevede det i praksis. Det er nu min oplevelse, at den alt overvejende reaktion på så at opleve det i brug, har været positiv. Og jeg synes i hvert fald selv, at jeg i mit arbejde som præst har fået nogle helt andre muligheder, også for at få sammenhæng, genkendelighed i en gudstjeneste. Jeg tror også, at folk, der er nogle ting, folk bedre kan huske bagefter, når vi har haft billederne. Samtidig må jeg sige, at det er selvfølgelig en ny måde at arbejde på, som også er noget, vi skal øve os i og stille og roligt blive bedre til. Jeg selv er for eksempel ikke nået dertil, som en af mine kolleger, der også har brugt et videoklip. Det har mine tekniske formåen ikke rakt til endnu. Det kan selvfølgelig være, at det kommer, men jeg synes, det her er et stort plus i kirken, som er med til at give liv og nutidighed og harmonere meget fint med kirkens historie og det rum, det fungerer i. Kirken ligger jo fantastisk, man kan sige, med en placering, som man vel ellers ser nogle steder i Sverige, men meget sjældent i Danmark, med placeringen ned imod søen, Brabrands sø. Tilbage i tiden, da kirken blev bygget, og tilbage i vikingetiden, der var Brabrands sø jo faktisk ikke en sø, men var stadigvæk bugt, det vil sige, at der var saltvand, og man kunne sejle hele vejen herop. Og stik over på den modsatte side af søen lå faktisk et stort værft i vikingetiden, hvor man klargjorde
ledingsflåderne, før man skulle på togt udenlands. Når kirken ligger her, ja, så må man for det første sige, at der har altså været bebyggelse her i Brabrand i 4.000 år. Så det har der været længe, før kristendommen kom hertil. Vi ved det ikke med sikkerhed, og har ikke fundet arkeologiske tegn på det, men vi må formode, at man har bygget kirken der, hvor man havde det gamle blotsted for Odin og Thor. Det var det, man typisk gjorde. Det var jo der, man var vant til, at gudsdyrkelse fandt sted på det hellige sted. Samtidig med, at der jo var en overgangsperiode, hvor begge religioner fandtes i Danmark. Og i det øjeblik, man var i stand til at bygge en kirke der, hvor man tidligere havde dyrket Odin og Thor, så var det jo ligesom klart, hvilken religion, der blev den videreførende. Så vi må formode, at det er det, der er sket her. Og før at man så byggede stenkirken i første halvdel af 1200-tallet, ja, der har der været bygget en trækirke her. Måske har der endda nået at stå to i perioden fra første halvdel af 1000-tallet og til stenkirken blev bygget i første halvdel af 1200-tallet. Og det har jo været et gigantisk projekt for de mennesker, der boede her dengang. Vi regner med, at der har været 7-8 familier i det daværende Brabrand, og de har jo altså skulle samle kampesten fra områdets marker, og uden brug af maskiner, kun ved taljer og okser, fået dem transporteret hertil og få lavet dette for tiden enorme bygningsværk. Det har været en kraftanstrengelse af dimensioner, uanset om vi skal forestille os, at det er noget, folk selv har villet, eller er nogen, der havde magt over dem, er blevet mere eller mindre tvunget til.